Og der gik starten, og det der rent taktisk selvfølgelig er interessant. Det vil være, hvordan man stikker Stina Troels utrolig hurtige topfart, men hun vælger simpelthen at tage fra front med Dagmar Fester lige efter sig. De to har også personlige rekorder, som kun er cirka 1 sekund fra hinanden i Stina Troels favør, så det bliver rigtig, rigtig interessant. Og i aftenen har vi Josefine Rytter, Annette Larsen, Sami Kingsen og Louise Schultz, og jeg bliver altså lagt godt på den her, hvor jeg har cirka 31-32 på første omgang. Det er altså rigtig, rigtig fint tempo. Og nu har jeg 60, 61, 62, 63. Det er altså et blæsende tempo, der bliver åbnet i, og umiddelbart så ser det altså ud til, at den danske mester skal findes mellem Stina Troels og Dagmar Fester Olsen. Om tredjepladsen er der altså lidt mere spænding. Det er Josefine Rytter og det er Maria Larsen jagtende. Og der er altså ikke super langt mellem dem. Og her kommer vi ind på opløbet på tredje omgang, og det bliver spændende. I 32, i 33, i 34, der er stadigvæk rigtig godt tempo på. Og det er altså spændende. Stina Troels trækker fra Dagmar. Og spændende bliver der om tredjepladsen her, hvor Maria Larsen lukker hullet op til Josefine Rytter. Så bliver det spændende, om hun kan gå forbi her. Men umiddelbart sikkert ser det altså ud til, at det bliver Stina Troels, der tager det danske mesterskab i lynpersoner i kort 2.07. Og det bliver Maria Larsen, der tager bronzemedaljen, og det er altså ny dansk juniorrekord og arenarekord. Så